Når du skifter den her ud med den her, så siger du samtidig ja til en ny måde at have bil på. For du kan ikke længere bare lige fylde 1000 km i tanken på 4 minutter. Til gengæld kan du både spare penge, du kan udlede mindre CO2, og du kan lade bilen, mens den holder parkeret derhjemme. Så i den her video, der har jeg skåret ind til benet. Jeg viser og tester de forskellige måder, man kan lade på, for så at blive klar over, hvad er den nemmeste måde at have elbil. Altså, videoen kan egentlig blive enormt kort, fordi jeg giver dig svaret lige nu. Den nemmeste måde at have elbil på, det er at have en hjemmelader, som fylder bilen med billig strøm, mens den holder parkeret. Resten af videoen kommer til at gå i dybden med hvorfor, og ikke mindst, hvad man så gør, hvis man, som jeg, ikke er privilegeret nok til at eje mursten at hænge en ladeboks op på. En ladeboks derhjemme har den klare fordel, at du altid kører hjemmefra om morgenen med et fuldt batteri. Og har du en smart ladeboks, så er den forbundet til internettet, og derfor kan du styre den med en app på din telefon. Appen kan holde øje med, hvornår strømmen er billigst op til en uge ud i fremtiden. Elprisen i Danmark, den svinger nemlig op og ned, bogstaveligt talt som vinden blæser. Men når din boks kender prisen ud i fremtiden, så skal du bare fortælle den, hvornår du skal køre igen, og så sørge den for, at bilen er opladt til den tid på den billigst mulige måde. Jeg bor i en lejlighed i midten af Aalborg, og hvis jeg skal have elbil, så kan jeg ikke lade den derhjemme, fordi der er ikke nogen boks der, hvor jeg bor. Det er uheldigt, men sådan er det desværre. Men alle elbiler kommer jo faktisk med et ladekabel, der er lavet til at sidde i en almindelig stikkontakt. Så teknisk set kan jeg vel egentlig godt med en lang nok forlænget ledning holde min bil ned på vejen og lade den samtidig. Nej. Kablet her bliver ofte omtalt som mormorladeren, som man kan lade hjemme hos mormor. Men i virkeligheden så hedder det nødlader. Og som navnet antyder, så er det beregnet til nødsituationer. At bruge det her kabel til opladning kan faktisk være direkte farligt. Kablet i sig selv er sikkert nok, men lejlighedens elinstallationer er simpelthen ikke lavet til at levere så meget strøm, som elbilen skal bruge. Så hvis du bruger det til opladning i længere tid, så risikerer det altså at sætte ild til lejlighedens strømsystem. Sikkerhedsstyrelsen anbefaler, at man ikke bruger nødladeren i mere end maks 2 timer ad gangen. I stedet er man nødt til at lade på de offentlige ladere. Der findes mange af dem rundt omkring, og der kommer også hele tiden flere og flere. De mest almindelige af dem, det er dem her, en ganske almindelig destinationslader, og det hedder det, fordi den ofte står på destinationer, hvor der er mange mennesker samtidig. Det kan være museer, hoteller eller forlystelsesparker. Og selvom der er flere udbydere af dem, så er processen groft sagt det samme. Du tager dit eget type 2 ladekabel med hjemmefra, det kobler man på, og så kan man starte opladningen enten med operatørens app eller med en smart ladebrik. Så oplader bilen, mens den holder parkeret, og man kan gå ind og boltre sig på sin destination. Men har du ikke et par timer, så skal du i stedet for en destinationslader prøve at finde en lynlader. For langs med motorvejene og andre steder, hvor man forventer, at folk de kører langt, der begynder der altså at dukke nogle endnu vildere ladestandere op. En ordentlig klods af en ladeboks, og den kan altså også levere over 10 gange så meget strøm som destinationsladeren fra før. Hvis det er 100 kW eller derover, så er det det, vi kalder for en lynlader. Og den her, den kan altså også godt fylde et par 100 kilometer i batteriet på den tid, det tager mig at få en hotdog ned fra pølsevognen. Så kort sagt, den nemmeste måde at have elbil på, det er også at have en ladeboks derhjemme, hvis du altså kan. Tak skal du have. Og hvis ikke du kan det, så vil jeg helt ærligt anbefale dig at kæmpe med næb og klør for at få din boligforening, eller din parkeringskælder, eller arbejdsplads til at sætte en op, sådan så du kan lade bilen uden at skulle køre en omvej. Hvis ikke du kan, så vil jeg anbefale dig den her FDM-beregner. Den spørger simpelthen, kan jeg få ladeboks derhjemme? Svaret er nej. Hvor langt forventer du at køre? Så kan man sige, at jeg forventer at køre 20,
1000 km om året. Se anbefaling, så kommer den med en række forskellige muligheder til mig med, hvordan jeg kan lade, hvad det koster, og hvilken en, der er det bedste match. Det er smart, og linket til det her ligger altså sammen med videoen. Det kan godt føles lidt bøvlet det her. Det, der bare er vigtigt, det er, at vi minder os selv om, at der alene i første halvår af 2023 er blevet installeret flere ladepunkter end alle årene op til 2020. Det går sindssygt stærkt det her. Og hvis du har flere spørgsmål til livet som elbilist, så kan du få svar på nordlys.dk/elbil.